Hej guys, og velkommen tilbage. Jeg har en lidt anderledes baggrund i dag. Det er fordi, jeg sidder på et hotelværelse i Paris. Jeg er blevet inviteret til Paris af Makeup Forever på en lille smuttur. Og det er det, jeg er i gang med lige nu. Hvis I ikke har set vloggen fra turen, så vil den være linket ned i beskrivelsesboksen, hvis I har lyst til at se, hvad jeg har lavet her. Jeg tænkte, at jeg vil udnytte den time, jeg har, før vi skal mødes med de andre, til lige at filme en video. Og jeg vil rigtig gerne dele mine rejse-essentials med jer i dag. Jeg har rejst en del sådan småture her på det sidste, London, Oslo, Paris. Et par sådan forskellige steder har jeg været rundt omkring, og jeg har efterhånden fundet en rutine, som jeg synes virker rigtig godt for mig, og fundet frem til nogle produktkombinationer, som virker rigtig fint, når man er on the go. Så dem tænkte jeg, at jeg vil dele med jer i dag. Jeg pakker som regel en lille trolley, som jeg kan have med i håndbagagen, og det er der, jeg har alle mine ting liggende. Jeg har ikke bare min Mulberry-taske med. Jeg bliver nødt til at have en trolley med rundt, når jeg rejser til skiftetøj og så videre. Jeg har også altid min computer og mit kamera med, så jeg har brug for lidt ekstra plads. Men i den trolley, der har jeg nogle skønhedsprodukter, og det første, jeg altid har med rundt, det er min føntørrer. Den er fra GHD, og det er deres Aura føntørrer. Det her er den bedste føntørrer, jeg i mit liv har prøvet. Den er vanvittig god. Jeg stoler ikke på hotellers føntørrer, ikke til de her krøller. Jeg får sådan noget mærkeligt pudelhunds frizzy hår, hvis jeg bruger andre føntørrer end den her. Det er den, der virker suverænt bedst til mit hår, så den her er altid med rundt. Det virker måske lidt ekstensivt, men den vejer virkelig ikke ret meget, fordi det er sådan en helt ny teknologi, som GHD har puttet ind i den. Men den her er i hvert fald altid med rundt. Det er også den, jeg har brugt i dag. Selvfølgelig, nogle gange så planlægger jeg ikke at vaske mit hår, så bruger jeg bare tørshampoo og sætter det op, så har den selvfølgelig ikke med. Men i dag havde jeg lyst til at have mit hår løst og krøllet, fordi det ved jeg ikke. Det følte jeg lidt for. Det kommer an på, hvilket humør jeg er i. Så hvis jeg ved, at jeg skal vaske hår, så har jeg altid min føntør med. Alright, derudover så har jeg to små sådan toilettaske med, og den første, den ser sådan her ud. Det er en gennemsigtig en fra det mærke, der hedder Davines. Det er et hårplejemærke. Jeg synes, den er så sød, fordi den har den her neon lynlåser på. Foran der er sådan et billede af et glad næsehorn. Totalt barnlig stregtegning. Jeg elsker sådan nogle ting. Men hernede, det er der, jeg har hudpleje, hårpleje og kropspleje. Og det svinger lidt, hvilke produkter det er, men det er som regel de samme produktkategorier. Så jeg tænkte, at jeg bare lige ville gå dem igennem med jer. Det første, jeg selvfølgelig har med, er en tandpasta. Det her, det er bare Zendium's Cool Mint. Jeg kan godt lide Zendium's tandpasta, så den bruger jeg. Jeg har også en tandbørste liggende dernede, men den står ude på badeværelset lige nu, og den magter jeg ikke lige at hente, men den har jeg selvfølgelig også altid med rundt, fordi jeg gider ikke at gå ned og købe eller spørge i receptionen efter tandbørste og tandpasta, så jeg har altid det med. Det jeg nok har mest med af, det er faktisk hårprodukter, og igen så kommer det lidt an på, om jeg har planlagt at vaske hår eller ej, og det havde jeg på den her tur. Hårprodukter er rigtig vigtige for mig, fordi hvis jeg ikke får brugt de rigtige, så fucker mit hår op big time og bliver tørt og knækker, og der skal virkelig ikke ret meget til, før mit hår går amok. Så jeg har altid en god shampoo med, og den jeg bruger lige for tiden er fra Kérastase. Det er deres Bain Volumifique, deres Volume and Lightness Thickening Shampoo. Den har jeg brugt her i morges. Jeg har altid rejsestørrelser med. Jeg synes, rejsestørrelser er sindssygt gode og handy at have, fordi jeg gider ikke tage fulde størrelser med. Det vejer for meget, det fylder for meget, og det synes jeg, kan det ikke komme igennem airport security. Så altid små størrelser. Den her er på 80 ml, og det er en super fin shampoo at have med rundt. Jeg kan anbefale for eksempel at shoppe i Sephora, hvis du leder efter de her små rejsestørrelser. Ellers så ønsker julekalender, fordi vi kommer også altid julekalender, beauty julekalender, sådan nogle rejsestørrelser. De er så effektive, og jeg gemmer dem i en lille kasse, jeg har derhjemme. Hver eneste gang, jeg får fat i en eller får købt nogen, så lægger jeg dem ned i en kasse, så jeg ikke får brugt dem til daglig, så jeg bruger dem, når jeg tager ud og rejse. Desuden så har jeg selvfølgelig en conditioner eller en balsam med. Den her er fra Marlin & Goetz. Det er deres Cilantro Hair Conditioner. Den har jeg brugt i dag for første gang. Den var egentlig fin nok. Jeg tror faktisk, jeg snuppede den her fra hotellet i London, da jeg var afsted med The Body Shop, for at være helt ærlig, fordi jeg havde aldrig prøvet det her mærke, så jeg tænkte sådan, den tager jeg sgu da lige med hjem og tester. Så den har jeg taget med på den her tur, og so far so good, men jeg har i hvert fald også altid en rejsestørrelse balsam med rundt. Når jeg træder ud af badet, så begynder min sådan ekstra pleje, og det første, jeg kommer i håret, det er altid et leave-in produkt. Jeg har et fra Kérastase, det er deres Simon Thermique. Deres termikker hedder de, det er mine yndlingshårplejeprodukter. Det er varmeaktiveret pleje, det varmebeskytter, det styrker håret, det er sindssygt godt. Jeg har snakket meget om deres keratin termik, mener jeg, fra Disciplin-serien. Den her, det er en anden en, som er god mod svagt hår. Så den har jeg med rundt, fordi den er en fin rejsestørrelse, og det er essentielt for mig at bruge, når jeg har vasket hår. Desuden så har jeg også altid en olie med, og det er vigtigt for mig, både for at nære håret, for at gøre det blødt, for at modvirke frizz. Og den, jeg har med lige nu, er fra Moroccan Oil. Det er deres originale treatment oliebehandling. Jeg elsker duften af den her, den gør håret dejligt blødt. Den er ikke
så nærende. Det er mere sådan et styling, kosmetisk produkt. Men jeg kan rigtig godt lide at bruge den for at tage frizzen i mit hår, for at gøre det dejligt blødt. Så den har jeg med rundt. Jeg bruger den både før og efter, jeg har frizzeret mit hår. Sidste hårplejeprodukt, jeg har med rundt, er også en fast bestanddel i min rejse. Rejsetoilettaske, og det er fra Lee Stafford. Det er deres Here Come the Curls Curl Control Cream. Og det er sådan en, der definerer krøllerne, sådan, så de holder sammen, og så de ikke bliver spredt og frizzer op og så videre. Det er sindssygt vigtigt for mig. Når man har krøller generelt, så skal du bruge sådan et krølleprodukt her, ellers så kommer de ikke til at se særlig godt ud. Og den her, den er ikke særlig stor. Den er 75 ml. Det er den mindste, jeg har. Det er sådan en pomadeform, så jeg behøver ikke engang lægge den ned i den her pose. Jeg kan bare have den løst i min kuffert, hvis det er det, jeg vil, fordi det går ikke under en væske. Ja, det har jeg selvfølgelig også altid med. Alright, så har jeg en lille rejsestørrelse deodorant med. Jeg gider heller ikke tage fuld størrelse, men når jeg kan have rejsestørrelse. Lige pt. Bruger jeg et fra Nivea, det er deres Invisible for Black and White. Den fungerer fint, den har en fin sådan frisk, hvad kalder man det, sæbeduft. Så den er en meget fin neutral deodorant, jeg altid har med mig rundt. Alright, til hudpleje holder jeg det faktisk ret minimalt, når jeg er ude at rejse, og det tvinger jeg mig selv til, fordi ellers får jeg simpelthen ikke plads, så jeg bliver nødt til at tage the basics med. Det første, jeg altid har med, er en lille rejse makeup fjerner, gerne en micellar water. Den her er fra noget, der hedder Mimi Rose, og det er deres all-in water cleansing water. Jeg ved ikke, om du kan få den herhjemme, men jeg har også Bioderma i et par rejsestørrelser. Det er ret nemt at få fat i de her micellar waters i rejsestørrelser. Det kan jeg klart anbefale. De er super effektive til at tage makeup af med. Du skal bare lige huske at have nogle vatrondeller med, som du kan pøste ud på. Jeg har brugt alle mine, så jeg har ingen noget at vise jer i dag, desværre. Efter jeg har fjernet min makeup, så går jeg ind med en ansigtsrens, og jeg har faktisk været rigtig glad for den her lille rejsestørrelse fra et italiensk mærke, der hedder Diego Dalla Palma. Og det er deres Cell Detox Micellar Cleansing Milk. Den er også rigtig god til at fjerne makeup, så hvis du vil have et 2-1 produkt, så fungerer den her også skide fint. Den er til alle hudtyper, og den bruger jeg bare til at rense min hud med morgen og aften. Dejlig mild. Altid rensemælk for mit vedkommende. De er nemme at have med rundt, og så fås de ofte i rejsestørrelser. Jeg skærer skin tonic steppet væk, når jeg er ude at rejse, og det er ikke noget problem for mig, når det bare er en enkelt dag. Jeg kan altid lige fylde lidt ekstra på min hud, når jeg kommer hjem i morgen eksempelvis. På smuttur, så er det ikke noget problem for mig kun at have meget få hudplejeprodukter med. Det går. Men det er meget vigtigt altid at have en god fugtighedscreme med for mig, og det her det er også fra Diego Dalla Palma. Og det er deres Moisturizing 24-hour active cream. Den har noget hyaluronkompleks i, så den er super fugtgivende, og jeg har brugt den i dag, jeg er meget glad for den. Også en lille, fin rejsestørrelse, som de er ret nemme at få fat i, de her rejsesæt. Især hen over julen er det tit, at man kan købe nogle sæt, med, hvor du får nogle små deluxe size prøver med, som jeg kan klart anbefale at gemme. Så jeg har den her med rundt. Det sidste, jeg også altid har med rundt sådan til krop, hud, hår, når jeg er ude at rejse, det er en parfume i rulleform. Og det her, det er Elizabeth & James Nirvana parfume. Jeg elsker duften af den her. Den minder mig lidt om en mildere og lidt yngre version af Tom Ford's Black Orchid. Jeg synes, det er en meget klassisk parfume. Jeg elsker den her. Det er den, jeg har den på nu, og så er den bare super handy at have med rundt. Okay, det var alt for hud, hår, krop. Som regel har jeg også en body butter med, fordi den ikke er så flydende, at du behøver at lægge den ned i de her. Den er på fast form, så det har de ikke noget imod i Airport Security, er min erfaring. Den er i hvert fald ikke blevet taget frem, thank god. Så det har jeg som regel også med, men det har jeg ikke med på den her tur, fordi jeg vidste, der ville være noget body lotion ude på badeværelset, så der lod den bare være. Lad os gå videre til min makeup, som jeg har i en større beholder her, og udover foundation, så har jeg ikke rigtig noget, der sådan er flydende i. Jo, lidt concealer og sådan noget, men det er så små mængder, at det registrerer jeg på Security altså heller ikke. Så det ligger i den her alt sammen. Foundation har jeg som regel liggende i den her, når jeg skal igennem Security, men smider det over i den anden bagefter. Og jeg sparer ikke på makeupen, fordi jeg har jo en hel kuffert. Jeg kan komme det i, men alligevel så har jeg ikke for mange børster og sådan noget med. Så det første, jeg har her, er min foundation. Den, jeg bruger lige pt, er fra Too Faced. Det er deres Born This Way foundation. Jeg har den på i farven Ivory i dag. Jeg elsker den. Jeg tager altid en foundation med, som jeg ved performer. Det er rigtig vigtigt, når du er ude at rejse. Lad være med at tage nogle produkter med, du lige er ved at teste. Jeg tager altid produkter med, jeg ved virker for mig, og det gør den her foundation altså bare. Til den har jeg en Bobbi Brown børste med. Det er deres Full Coverage Face. Den er rigtig god. Den fungerer både til concealer og foundation, og så er den ikke særlig stor, så den er perfekt rejsestørrelse. Til concealer under øjnene har jeg en lille sådan en opløsende, lysreflekterende sag her. Den her er fra Clarins, og det er deres Instant Light Brush On Perfector.
Den her er i farve nummer 02, og det er sådan en lidt mere gul tone i modsætning til sådan en laksefarvet en, fordi jeg havde bare lyst til at prøve noget andet. Så den kan jeg lige male på inde i øjenkrogen, og hvor jeg ellers har tendens til at blive sådan lidt mørk. Så har jeg min elskede Urban Decay Naked Skin Concealer med i farven Fair Neutral, og den har jeg med til ligesom highlight under øjnene. Det er tit, jeg ser pisse træt ud, når jeg har været ude at flyve, så det er ret vigtigt for mig at have et produkt, eller faktisk flere produkter, som er utroligt oplysende med. Så den her har jeg også altid med rundt. Min yndlings concealer som til ansigtet er fra Make Up Forever. Det er deres full cover concealer, den har jeg snakket om så mange gange. Den er perfekt til rejser, fordi min hud har det med at slå ud, når jeg er ude at rejse. Tak for det. Så det er rigtig vigtigt for mig at have en meget fuldt dækkende concealer med, og den her klarer altså jobbet rigtig fint. Jeg bruger den i farven nummer 4. Til at sætte hele herligheden kan jeg faktisk godt lide at have en matterende og gerne puder foundation med, og den jeg bruger lige pt. For Nilens Jord, det er deres Mineral Foundation i den pressede version. Den ser sådan her ud. Jeg har den i farve Fair. Den er fin og gullig i tonen, og så er den rimelig matterende på huden. Det kan jeg godt lide, når jeg er ude at rejse, fordi jeg har en tendens til at fedte op, når jeg sidder i flyet osv., så der kan jeg godt lide at bruge en matterende puder, og det gør den her altså for mig, plus den giver en lille smule ekstra dækning. Til at påføre den med, har jeg en almindelig puderbørste her fra L'Oreal. Jeg bruger også den her puderbørste til at påføre min solpuder, så jeg ikke behøver at tage så mange forskellige børster med. Den jeg har med i dag er fra Chanel. Det er deres Le Beige Healthy Glow Multicolor. Den ser sådan her ud. Den mener jeg også lige har snakket om, eller den har jeg lige snakket om i mine oktoberfavoritter. Og den er rigtig, rigtig fin at have med rundt, fordi det er en idiotsikker solpuder. Du kan ikke komme for meget på af den her, fordi den er ikke super pigmenteret. Og så er den nem lige at smide på med den børste, jeg alligevel har brugt til min puder. Til konturfarve har jeg taget den her store palette med Shade & Light. Som regel har jeg min lille Charlotte Tilbury Filmstar Bronze & Glow med, fordi den er mere kompakt. Der har du både en konturpuder og en highlighter i. Men jeg har simpelthen ikke været i stand til at lægge den her fremme, og plus jeg havde plads nok til at tage den med, så det gjorde jeg. Og jeg heller lige åbne og vise jer, hvordan den ser ud. Den ser sådan her ud. Den er jeg sindssygt glad for, så den har jeg haft med på den her tur. Og med til den havde jeg også den to-side børste, og det er en skidegod rejseting, det er de her to-side børster. Jeg bruger den her skrå side til at lægge min konturfarve med, så bruger jeg den her anden side til at lægge min blush med, hvor jeg har taget min yndlings med fra Kiko. Som ser sådan her ud. En blush har jeg også altid med, det skifter lidt hvilken en jeg har med, men den her er totalt foolproof for mig, så den tager jeg med, og så kan jeg nemt bruge den her to-side børste med. Jeg elsker to-side børster til når du skal ud og rejse, klart. Tip herfra. Til highlighter havde jeg min Dior med. Jeg har bare smidt hele mine oktoberfavoritter her i. Basically, den ser sådan her ud. Det er deres Illuminating Face Powder, og den lægger jeg med så lille en børste som muligt. Den her er fra Real Techniques, og det er deres Setting Brush. Og den kan jeg også bruge til kontur, hvis jeg vil, eller den kan multitaske lidt, så jeg kan også bruge den til præcisionspuder. Og det kan jeg rigtig godt lide, eller tone concealer ud med osv. Det synes jeg fungerer skide godt med sådan nogle multitasking børster, når man er ude at rejse. Alright, hurtigt videre til øjnene. Når jeg skal noget, som jeg skal i dag, så er det ret vigtigt for mig, at jeg måske lige ser lidt pæn ud og har noget øjenskygge på, og af den grund så skal jeg bruge en primer, så jeg har en med i rejsestørrelse, den her er fra Lorac, det er deres behind the scenes primer. Man får tit sådan nogle prøvestørrelse primer med i set, jeg synes i hvert fald altid, jeg har nogle liggende, så dem sørger jeg for at bruge, når jeg tager ud og rejse. Og så har jeg en meget rejsevenlig palette med, det er nemlig Lorac's Pro 2 palette, den har jeg købt i USA. Til jer, der sidder og overvejer det. Den ser sådan her ud, sindssygt flot. Jeg kan godt lide, at der er mange matte og mange shimmerfarver. Den er super fin hverdag. Du kan lave præcis, hvad du vil. Smoky eyes, hverdagslook. Så den tynd, så den har et godt farvevalg, og selve formen er rigtig god at rejse med. Så den kan jeg rigtig godt lide at have med, når jeg er rundt. Jeg har tre sådan faktisk lidt blending-agtige børster med. En til globelinjen, en som jeg både bruger over hele øjenlåget og til at tone farver sammen med. Og så har jeg en, som jeg buffer kanterne ud med. Og så har jeg sådan en lille to-side børste igen med en skrå ende, som jeg lægger eyeliner med, og så er der en brynsbørste til at børste brynene igennem med. Så igen en fin multitasking børste. Til mascara har jeg som regel altid to med, fordi jeg kan godt lide effekten af to mascara, og dem jeg bruger lige pt. For Rimmel og for Make Up Forever, så dem har jeg bare med. Rimmels hedder Super Curler 24 Hour Mascara, og så har jeg Make Up Forever Smoky Stretch Mascara med. Til øjenbryn har jeg min elskede Nilens Jord Brow Liner med i farven Medium Brown. Jeg har altid bare en lille øjenbryns pand med, fordi det synes jeg helt klart er nemmest. I stedet for at man skal stå og rode med puder og pomader og shit, så bruger jeg bare en pand. Det synes jeg er nemmest, og den fylder også mindst muligt. Og så husker jeg også altid lige at have en blyantspidser med til den, fordi det går ikke, at den bliver helt flad. Så en blyantspidser, det er noget, der har fast plads i min rejse makeup på.
Okay, det sidste vi mangler nu er faktisk bare... Gud, der var også lige min eyeliner. Den kan jeg ikke leve uden, min hudfarvede eyeliner. Det ved I, hvis I har set min kanal længe. Den her kan jeg ikke leve uden. Den skal jeg bruge, og den er fra Sephora. Det er deres Long Lasting Kohl Pencil. Det sidste jeg har her er til læber, og der har jeg altid en læbepomade med, den her fra Carmex. Carmex laver min yndlingslæbepomade. Det er deres Moisturizing Lip Balm på tube. Fungerer skide godt til rejser, fordi du ikke behøver at sidde og stikke dine fingre i, du kan bare lige smide den på. Og så har jeg altid en eller anden form for læbekombination med. Som regel så har jeg både en nude og en rød med, hvis jeg skal ud om aftenen. Men vi skal ikke ud i aften, så jeg har kun en nude med. Det kommer også lidt an på mit humør, men jeg kan godt lide at have både en lip liner med, en læbestift og en gloss, sådan så jeg kan lave alle former for læber, hvis det er det, jeg føler for. Den lip liner, jeg har med, er fra Boots No. 7. Jeg elsker den. Det er deres lip pencil i farven Nude. Jeg købte den her på anbefaling af Lisa Eldridge, det er hende, der har udviklet farven. Jeg købte den over Boots hjemmeside. Sindssygt god lip liner, som jeg har på som base i dag. Og fordi jeg er i Paris, og fordi jeg godt kan lide, at tingene bliver lidt luksuriøse, så har jeg min Chanel læbestift med. Det der deres Rouge Coco i farven Adrienne. Det er den, jeg har på i dag. Det er sådan en rigtig fin, classy, nude læbestift med en lille smule shiny, som får læberne til at se dejligt fyldige ud. Så den har jeg også taget med. Og til gloss har jeg taget en af mine nyeste favoritter med, eller en af de glosser, jeg elsker allermest for tiden. Den er fra NYX, og det er deres Butter Gloss, og den fungerer rigtig godt til at rejse med, fordi den er så lille. Det var alle de skønhedsprodukter, jeg havde med. Kæft mand, jeg har faktisk ret meget med. Jeg håber, at den her video var underholdende og måske kunne være til inspiration, hvis I selv går overveje, hvad er egentlig nødvendigt at have med på sådan en trip. Jeg er måske lidt high maintenance i forhold til, hvad man ellers er, men jeg kan godt lide at være på den sikre side. Og hvis man nu skal noget, hvis du skal ud eller ud på en fancy restaurant eller noget, så er man godt dækket ind over de der hårde produkter. Det er en must for mig, hvis jeg skal vaske hår, ellers så kan jeg slet ikke fungere. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at give en lille like, hvis I kunne, og så ses vi i den næste. Hej!